Ja, jeg har jo de her pæreæbler, og den her står jo rigtig flot og kører rigtig, rigtig godt. Så er jo den anden, som jo har stået inde hele tiden, og der er altså sket et eller andet med den. Og det, der er sket, det kan vi se hernede. Der har været et eller andet, der har været hen og gnave i bakken, så træet er fuldstændig bart hele vejen op her og blottet for solen. Så om den overlever, det er jo et godt spørgsmål. Men hvad det er, der har været over og gnave i den, det er lidt svært at sige. Fordi det er et dyr, der har været og gnave her, det er der ikke nogen tvivl om. Så hvad jeg lige finder på her, altså jeg kunne prøve at klippe den her ned og se om den vil begynde at skyde lidt igen. Fordi der er altså lidt liv i den i toppen stadigvæk, men ikke ret meget. I kan se, den er helt død heroppe. Man kunne også finde et eller andet at pakke den her bak ind i, så den ikke bliver udsat for solen. Det var også en mulighed. Men jeg tror altså, at jeg prøver at klippe den ned, og dør den, så dør den. Der er jo nok ikke andet at gøre ved det. Nej, det må jeg finde ud af, hvad jeg lige gør. Så slog kameraet lige fra. Det er i hvert fald et eller andet dyr, der har været og gnave i træet her. Det er ikke et sekund i tvivl, og det er et stykke tid siden, fordi det er meget tørt, det her, der er dødt. Så. Sådan det. Videre til næste. Ja. Nu har jeg tænkt mig at prøve at se, om vi kunne lave en operation pæreæbel her. Og det min tanke er, til at starte med havde jeg jo tænkt mig at klippe den helt nede. Og jeg tænker, at det er noget sat at tage. Så jeg tænker, hvis jeg nu kan få den til at sætte rødder herop på, hvor skaden stopper, så vil jeg have mulighed for at klippe den og så plante toppen herom. Og så kan jeg jo så prøve at klippe den hernede og se, om bunden vil køre. Så kommer jeg ligesom væk fra det her skadested. Så det, jeg så skal bruge til alt det, det er, jeg skal bruge en hobbykniv. Jeg skal bruge en grensaks. Jeg skal bruge noget rodhormon. Jeg skal bruge en plastikbøtte. Og jeg skal bruge en plastikpose. Der kan man så vælge at bruge, hvad man nu lige har lyst til. Så skal jeg bruge en pensel, og jeg skal bruge en pose med jord. Som jeg så har hernede. Og det min tanke så er, det er at lige skære bakken lidt her. Så jeg får noget frisk. Ja, uden at skære det helt af selvfølgelig, bare lige skrælle den, så den har mulighed for at danne lidt rødder der. Håber, I kan se, hvad jeg laver. Det kan I godt. Sådan lige skærer det bark væk. Der. Og så tager vi rodhormon. Og det kan så godt være, at den skal have noget støtte her. Fordi jeg havde ikke en bakke, jeg lige havde tænkt mig i størrelse i hvert fald. Så tager jeg det her rodhormon på penslen. Og lige pensler på rigtig godt og grundigt. Så vi kan få den til at danne nogle rødder her. Jeg får lige en ekstra gang her. Sådan. Godt med snask. Og gerne et stykke op på stammen her. Sådan. Så tager vi plastikbakken her. Og den skal jeg jo så lige have klippet til. Så det er det, jeg skal bruge grensaksen til. Fordi så vil jeg have den klippet til, så jeg kan sætte den ind over. Sådan, så jeg kan sætte den ind her. Som sådan. Og så fylde noget jord i. Nu kan jeg se det der
rodhormon begynder at løbe lidt, så vi tager lige og kører det op på plads igen. Der er det nok en god ting lige at have det her jord og det der klar. Nu er det så bare for lige at vise, vi er det. Så jeg tager og putter lidt jord i bøtten her. Og sætter den ind over her. Sådan. Nu lægger den lige lidt ned, så jeg kan få det sidste jord på plads her. Jeg kan godt lige få lidt mere. Sådan. Så sætter jeg låget på her. Det er nok det sværeste, det er lige at få det låg til at passe. Så tager jeg og sætter, hvad hedder det, det her plastikpose ned og lige binder ned i bunden hernede. Sådan så den der bøtte ikke lige pludselig finder på at glide ned. Bare en knude der, sådan. Og så finder jeg lige en pind, så jeg kan holde den op sådan her. Så det gør jeg lige, så er jeg tilbage om et øjeblik. Sådan der. Så fik jeg sat en pind bagved, og så er jeg så bundet en ekstra pose på. Det er min tanke, så er jeg nu rykker jeg lige kameraet lidt tilbage. Det er min tanke, så er her, det er, at planten danner rod inde i boksen her. I jorden. I kan se, at der dannes fugt derinde allerede nu, og det er jo solen, der sørger for væske derind til, så det er rigtig godt. Min tanke er så, at når den så har dannet rødder inde i boksen her, ja, så tager jeg og klipper den. Det er cykelrytter, der tror, de er cykelrytter. Nå, som råber. Men det, der så er tanken, det er jo, at den danner rod herinde i boksen. Og det betyder jo så, at jeg kan tage det stykke og plante på ny, fordi den jo så danner rød og alt det her. Og det her, hvor barken er dårlig, når den har dannet rødder heroppe, det er, at jeg så klipper den hernede, og så prøver at se, om ikke bunden hernede vand vil fortsætte. Det er det, der er tanken. Nu må vi se, om det virker. Jeg har faktisk tænkt det her før, når man beskærer æbletræer og sådan noget. Selvfølgelig ikke med sådan en stor boks som den der. Og der synes jeg, at når man køber sådan noget som de her forskellige salater, bakker med sky og så videre i supermarkedet, gem de bokse, vask dem af, og så brug dem til sådan noget som det her, fordi de har lige den perfekte størrelse til at lige sætte omkring såret. Eller hvis man beskærer sit æbletræ eller andet, og man godt vil have, have flere kopier af det æbletræ, at man så sætter sådan en boks på med rodhormoner og alt det, vi lige har gjort nu her. Men jeg tror, at den skal nok komme, den der. Så lad os holde øje med den, og så ser vi videre til næste. Så det, vi kigger på her, det er jo også det er et æbletræ. Så nu skal jeg lige kunne se skærmen øjeblik. Sådan. Det var et æbletræ, og det var det æbletræ, hun kørte ned her sidste år med plæneklipperen. Og den var jo fuldstændig knækket hernede i bunden. Og der var jo så, jeg sat plastikposer og alt muligt på, husholdningsfilm og støttepinden og så videre. Se, skaden kan man godt se lidt af nu hernede. Det kan godt være, at jeg lige tager kameraet af, så I lige kan. Og i blik glæder mig til at få det nye kamera, fordi det bliver altså noget nemmere. Så tager vi lige at gøre sådan. Ja, man kan stadigvæk se skaden hernede. Fjerner lige nu af det der græs. Sådan. Skaden kan man stadigvæk se hernede nu. Men træet overlevede, og det er jo altid godt. Det, der så sker med sådan nogle træer, når de kommer ud fra sådan et uheld, det er, at de forsøger at danne en kopi ved siden af, som så kommer op her. Se, problemet med den er jo, at den stjæler rigtig meget energi fra selve træet.
Og træet har jo altså overlevet, så i princippet, så skal de fjernes. Fordi de stjæler altså bare rigtig meget energi. Vi kan også se heromme på den anden side. Der kommer også en op. Det er jo lige pludselig ekstra træer, den skal føde. Så, men det var jo altså helt knækket, det træ her. Det var og lå lidt hen langs græsplænen her. Men den fik vi reddet, så det var da rigtig godt. Jeg forsøgte at lave en kopi af den. De lykkedes ikke. Men det gør så heller ikke så meget, kan vi sige, fordi lige nu der blomster den jo og ser ganske fin ud. Så den skal nok klare missionen. Så, og pæretræet, den blomster også helt vildt nu. Der er et lille problem med det pæretræ her, og det er, at den får ikke energi op til nogle af spidserne. Det kan være noget svamp nede i jorden, i rødderne. Men jeg må lige holde øje med den, og så må vi prøve at se, hvad vi lige gør ved det. Men indtil videre, så blomster den jo altså ganske fint med. Og den havde faktisk pære sidste år, så rigtig godt. Lad os hoppe videre til den næste. Ja, så har jeg brugt noget tid til at lige researche lidt på de her hvide fluer, vi har på rigtig mange planter. Og jeg har fundet ud af, hvad det er. Det er mellus. Og mellus er i familie med bladlus. Nu tager jeg lige og smider det her blad ud, så ikke de fortsætter herinde. Så forklarer jeg lige lidt mere omkring dem. Så kom vi lige udenfor. Jeg skal prøve at se, om vi kan få et lidt bedre billede af dem her. Men mellus er i familie med bladlus. Og de dukker som regel op, hvis der har været en lang periode med tørke. Og som I jo ved, jeg også har forklaret i andre videoer, så har jeg ikke været så flink til at vande inde i udestuen, som jeg plejer. Så det betyder jo altså så, at jeg får besøg af de her hvide djævle her. De er meget svære at bekæmpe. Meget, meget svære. Den nemmeste måde at bekæmpe dem på, det er at fjerne de blade, som er hårdest angrebet. Og så med et godkendt middel til at sprøjte med til fødevare. Altså sprøjtegifte til fødevare. Ikke sprøjtegifte til fødevare, men til planter, der bærer fødevare. Det er nok den eneste måde. En anden måde måske, jeg tænker, at det kan lade sig gøre, det er, at man fjerner de blade, som er hårdest ramt. Og så med noget tape om fingeren, lige for at klistre dem på det her tape, hvis der ikke er så mange tilbage. Men hold øje med planten. Og I kan jo se, at den har jo faktisk rigtig mange her. Ikke? Det er mellus. Så fik vi løst det mysterium. Ikke hvide fluer, men mellus.